Hej, det her det er anden del af min book haul for maj måned, hvor jeg viser de bøger, jeg har købt, og de bøger, som jeg har fået fra Turbine, fordi jeg har lavet indhold eller forsiden. Men for at starte med det, jeg har købt, så købte jeg et par af Penguin Dropcaps bøgerne. Det her det er James Joyce, A Portrait of the Artist, altså Young Man. Jeg ved faktisk ikke så meget om den her eller den her. Det her det er Sue Monket, The Secret of Lives of Bees. Jeg elsker jo et layoutet, som sædvanligt, fordi det der med at være grafiker, så bliver man lidt miljøskadet, især når det kommer til sådan noget som typografi. Og så elsker jeg bare det der med, at de er i regnbuens farver. Så kommer det der indhold jo i anden række, ikke? Men nej. Jeg ved ganske lidt om dem, men jeg vil helst ikke vide så meget, som sagt, fordi at jeg godt kan lide at læse sådan nogle klassikere, som man altid får spoilet helt vildt meget inden man læser dem, og når jeg ikke ved noget om nogen, så synes jeg det er helt vildt rart, at bare kan læse dem med frisk øjne. Men det var i hvert fald dem. Så købte jeg Volume The First af Jane Austen, en lille Austen-bog, som jeg synes er så fin. Og jeg så den første gang i en Rikke-video fra Paperback Castles. Og da hun viste mig de her sider i Jane Austens egen ord, så er fuldstændig solgt. Altså egen håndskrift men ja, jeg synes den er så fin. Rigtig, rigtig fin. Og jeg elsker også det der med, at de har prøvet at bibeholde det der tilbage af selve notesbogen, at det her, det var nok sådan bogen så ud hele vejen hen. Man kan sådan ligesom fornemme, i hvert fald især på bagsiden, at det sådan er slidt af. Det er nok begrænset, hvor meget jeg rent faktisk kan læse ordene. Nogle af dem kan jeg, men jeg synes at se, hvordan hun har redigeret, altså streget noget over. Og sådan det synes jeg er helt vildt fantastisk. Altså, så den skal jeg helt klart nærstudere noget mere. Så købte jeg den her bog, den havde jeg forudbestilt faktisk, Sweet Reckoning fra Wendy Higgins, den sidste bog i Sweet-serien, eller trilogien som det er. Og jeg var meget spændt på at læse den, fordi jeg var helt vild med den første i hvert fald, og den nummer 2 var faktisk udmærket. Og jeg har læst 3'eren, og jeg skal lige vente nogle gange, fordi det er det der med slutninger. At jeg synes altid, at man forventer mere, end man får, så man skal sådan lige vente nogle gange, før man kan give en ordentlig anmeldelse, synes jeg. Så, men den kommer, når den er på plads. Det samme gælder sådan set The One, som er skrevet af Kira Cash, som slutter The Selection-serien. Jeg ved heller ikke helt, hvad jeg synes endnu. Jeg er ikke sådan helt oppe at ringe, men jeg er heller ikke ved at smide den langt væk, som jeg var med Allegiant fra Divergent-serien. Så der er sådan lige nogle ting, jeg skal vinde, men jeg elsker i hvert fald coveret. Så jeg synes, den er så fin. Det er de jo alle sammen i den her serie. De pynter rigtig fint på hylden. Så har jeg købt en lidt sjov bog. En Game of Thrones bog. Og det er sådan en pop-up bog af de forskellige slotte og for eksempel The Wall og sådan noget. Så kan man bladre i den, og så popper der en ny op. Sådan der. Og man kan også læse den som en bog. Der står pull her, så så hopper der nogle
ting frem, hvor der står noget om House Tyrell. Og man kan åbne en anden pop-up rundt omkring. Og sådan er det faktisk i hele bogen. Det der så er lidt sjovt ved bogen, det er, at man kan folde den hele ud, så man har sådan en stor kort. Nej, det var der ikke noget billede af. Men den er faktisk rigtig fin, og jeg kan helt vildt godt lide. Jeg synes, det er fantastisk, alle de her detaljer. Helt vilde detaljer. Enormt flot. Jeg synes, det er ret fedt, at den fungerer som en slå-op-bog, samtidig med, at man kan folde ud til et stort kort. Så den er jeg rigtig glad for. Den er rigtig fin. Det var de bøger, jeg havde købt. Så vil jeg lige vise de bøger, jeg har lavet. Jeg har lavet en 3 oversættelser. Den første mand, som tissede på månen. Lidt sjov børnehistorie. Og så er der en bog, der hedder Kalle og Palle udenfor. Den er i øvrigt ret genial, fordi dengang, hvor jeg sad og satte den op, så fik jeg bare alle de her sjove tegninger på nethinden, og alle mulige idéer om, hvordan man kan lave blomsterkranse og alt muligt. Jeg synes, den er så fin. Den blev sådan helt forelsket i, da jeg selv lavede den. Så, men den udkommer faktisk lidt. Så lavede jeg en anden bog, der hedder Jeg Titanic. En rigtig stor bog, sådan, hvor der handler om Titanic, der fortæller sin egen historie. Den er fyldt med de her fantastisk flotte, kæmpe store billeder af skibet og inde i skibet. Ups. Det var de bøger, jeg har lavet indhold eller oversættelse i, og så har jeg lavet en 3 bogcovers. Den første er den her for Benedikte Riis, Karen Blixens Far blandt indianerne, som jeg har lavet forside til. Den handler faktisk, som overskriften siger, den handler om Karen Blixens far, som levede en kort periode blandt indianerne, før han mødte Karen Blixens mor. Her er nogle af billederne derfra. Og det er den der, jeg har sat ind her. Den ørn, det er deres indianernes stammens kendingsørn. Ja, og så har jeg lavet en gotisk thriller bogforside. Tobinas Blodrus. Jeg har ikke læst dem endnu, de her bøger, men regner med at gøre det på et tidspunkt. Ja. Og den sidste er Bænkebideren, en ungdomsroman om en pige, der bliver mobbet og egentlig er meget usynlig, så egentlig et meget alvorligt emne. Ja, men det var faktisk de bøger, jeg havde lavet, og de bøger, jeg havde købt i maj måned. Så jeg vender frygtelig tilbage med bøger, jeg har købt i juli måned, og der bliver en hel del, fordi jeg tror, jeg har købt 15 bøger eller sådan noget. Så måske den også bliver delt op i 2, men jeg kan også prøve at gøre det hurtigt, hvis I hellere vil det. Men I må have en fortsat god dag.